Watch out for the boy. Watch out for the boy. Thanks, mate. Sorry. Fredag den 4. december. Klokken er 7:30. Vi er lige startet på vores allerførste træningstur. Vi er styrmand, vi bruger reserveroret i dag. Her foran mig sidder Anne til venstre, Linda til højre. Allan i midten til venstre, Neil. Foran ham Dave, helt rød. Og skipper Ian. Vi er styrmand i dag. Og jeg ligger herinde i kahytten sammen med Jim. Hello. Det er ikke særlig stort. Det er sådan et lektur.